Her går jeg på Camping Francais, min yndlingssted. Det er min 10. tur siden 2019. Fjerde her i 2023. Jeg går her mod min drømme. Et lille hostel eller hotel, som jeg skal ind og kigge på lige om lidt. Men det her video, det ikke handler om det. Det handler om min bog til trilogien på 800 sider, som skal udgives lige om lidt. Den er hos et bogforlag, hvor I gerne kan finde ud af, hvordan vi skal udgive den. Lige om lidt så ankommer jeg til en af mine yndlingssteder, lige nede for Osebrev, hvor jeg vil læse pausen af bogen for dig. Hvordan vi udgiver bogen, om det bliver på en sejltur rundt omkring verden, før vi ankommer til Nordspanien og skal bo her fast, eller det bliver direkte herop, hvor vi pakker stedet og sætter det stand og tager ud med familien og sejler verden rundt. Det giver vi. Men først skal jeg lige læse pausen af bogen for dig.